Halløjsa, alle sammen velkommen til RepairGuy.dk. Jeg har lavet rigtig mange produktreview over de sidste mange måneder, og der har ikke været så meget plads til at lege med dimser. Det gør vi altså her til aften. Jeg har taget Acaros FP2 sensor med. Det her det er jo ikke nogen ny sensor. Den er kun kompatibel med Acaro og med Apple HomeKit. Når det så er sagt, så er der faktisk en bruger, der hedder Martin Ferbeck, Undskyld, hvis jeg siger dit navn forkert, Martin. Men Martin, han har altså lavet en HomeKit Controller-app til Homey. Og det skal vi kigge på i dag og sætte op. Det helt specielle ved den her sensor, det er jo, det er en M-Wave-sensor fra Acara. Men man kan lave op til 30 zoner. Så man kan altså dele den her sensor op i zoner, og så få ting til at ske i de her zoner. Og det er det, jeg vil vise jer i dag. Og det virker også inde i Homey, som I kommer til at se med de her zoner. Man skal sætte sensoren op i Acara først, og så skal man oprette sine zoner og så derefter så kan man altså installere HomeKit Controller appen, og så kan man trække sensoren med over i Homey, og man får også sine zoner med. Og går man ind i Acara efterfølgende og laver nye zoner, jamen så kan man lige genstarte øh, appen, og så får man altså de nye zoner med over. Men øh, rigtig, rigtig spændende sensor. Jeg har lavet sådan en lille demo setup her ned i mit kontor, og øh, vi kan jo starte med den, den første demo, og det er, at jeg har en lille bitte zone her, hvor jeg står på skrivebordet, hvis jeg træder væk øh, fra det prøv at lægge mærke til den her skrivebordslampe når jeg træder ud af den her zone her, så slukker min skrivebordslampe fordi jeg er altså ikke i zonen mere og træder jeg ind i zonen her som er meget snæver I skal nok få lov til at se så øh, tænder min skrivebordslampe når jeg står her og skal tale til jer men rigtig fed sensor fra Acara og den virker altså nu i Homey. Der er lidt glitches en gang imellem, så det må I prøve selv at teste af derhjemme. Man skal også lige finjustere sine zoner, øhm, som jeg også har gjort. Jeg har finjusteret mine zoner, så de passer sådan ret præcist. Men øh, lad os prøve en gang at se, hvad jeg har lavet af zoner og så kan vi gå ind i appen og, kigge lidt på det bagefter. Jeg går ikke hele appen igennem igen med hensyn til Acara her, men jeg skal nok vise jer, hvordan man får den her sensor over i Homey. Men lad os lige prøve en gang at kigge på, hvad jeg har lavet af zoner. Og hvis vi lige kigger på min Acara-app, så har jeg en trappe her til venstre for mig. Det er til højre for jer. Så har jeg mit computerområde herover, og så har jeg den her lille zone review desk med fire firkanter. Det var der, jeg stod derovre, hvor at skrivebordslampen tændte. Så har jeg en reol, og jeg har et livestream studio. Og I kan se mig på den lille øh, blå mand her i billedet. Så hvis jeg bevæger mig, så bevæger manden sig altså med. Og jeg har lavet nogle flow ind i Homey, som gør, at forskellige ting sker i forhold til, hvor jeg er i hvilken zone. Så nu går jeg ned til reolzonen, så lad os se, hvad der sker der nu tændte den her zone her. Jeg har bestemt mig for, at der skal være noget lys hernede på regionen, når jeg nu står hernede og skal finde nogle ting frem. Og hvis jeg går over i mit livestream studieområde her, som I kan se på manden her, så tænder lyset altså herovre. Nu fulgte manden ikke rigtig med her på appen, men jeg kan da se, at det, det virker som det skal. Så nu er jeg i livestream studio, hvis I kan se mig. Og jeg træder ud af den zone her, går ind i min reolzone igen, så slukker Livestream-studiet herover, og min reolzone den bliver altså aktiv. Jeg ved ikke, min mand er fruset her på skærmen. Lad os lige hoppe ind og ud. Det er det, jeg siger. Der er lidt glitch på den her sensor. Jeg har opdateret den til den nyeste firmware. Lad os prøve en gang til. Over i Livestream Studio. Og der tænder min zone her. Jeg går tilbage til regionen. Og så tænder regionen, og min livestream studio slukker, fordi nu er jeg altså ude af den her zone. Men øh, jeg har lavet lidt mere. Og øh, det næste zone, jeg har lavet, nu kan I se mig her på, på skærmen. Min sensor sidder altså lige heroppe. Det er også det, I kan se på, på manden her. Men jeg har altså lavet en zone, der hedder trappe. Så hvis jeg øh, går hen mod trappen her, så kan I se, at jeg kommer ind i zonen. Og så tænder min trappezone altså. Hvis jeg går ud af zonen så slukker øh, lyset på trappen. Så det fungerer jo altså fuldstændig som det skal. Og det her, det er altså lavet i Homey. Alle de her flows her med zonerne er lavet ind i Homey. Hvis vi kigger bag i mig, så har jeg min computerplads, og jeg har mit review desk. Øh, igen, vi kan se manden, eller mig på skærmen. Så hvis jeg går ind i min computersone herover, så tænder min lampe her fra Philips Hue. Den tænder herovre i hjørnet. Og går jeg ud af zonen, så skulle den gerne slukke. Og det gør den så også. Jeg har lavet et specielt flow, fordi når jeg bevæger mig uden for computerzonen og går ind i min review desk-zone, så skal den altså ikke slukke herover. Men det har jeg lavet i et flow, så min signalampe slukker ikke, selvom jeg står herover. Det kan vi lige prøve at teste. Ja, I kan både se sinelampen, og I kan også se mit review desk. Så hvis jeg går ind her, så tænder min sinelampe, og hvis jeg går over til mit review desk, så tænder min skrivebordslampe herover, men sinelampen slukker altså ikke. For jeg har selvfølgelig lavet flow, at hvis review desk lampen er tændt, så skal den altså bibeholde min kontorlampe herover. Det kan man jo gøre fuldstændig som man vil. Men hvis jeg går ud af zonen, zonerne, så slukker både min skrivebordslampe og min lampe slukker også, når den tager sig sammen. Sådan der. Så sådan kan man altså lave zoner. Og alt det her, det er lavet inde i Acara først og justeret, og så har jeg altså hævet den her FP2-sensor via Martin Fabeks app, har jeg hævet den over i Homey. Så lad os prøve en gang at kigge lidt på det. Og hvordan sætter du så den her op i Homey? Jo, det første er selvfølgelig, at du skal installere den her i acaro appen og så skal du gå ind og lave dine zoner her. Vi kan bare lave to hurtige zoner her. Vi siger en ny zone her, så tegner vi lige en zone her. Og det kalder vi Detection Zone 1 og giver den et, en farve. Vi laver en ny zone her, og så giver vi den en anden farve her, og det er Detection Zone 2. Og så siger vi OK til det. Så har vi to zoner med vores nye sensor her. Og så skal vi over i Homey, og så skal vi sige en ny enhed. Og så åbner vi Martins app her, HomeKit Controller, HomeKit IP, opret forbindelse. Hvis ikke du kan se din sensor her, så tag lige og Tag strømmen ud og sæt strømmen ind i. Så vil sensoren give et par blå og gule blink. Og så gå ind og sige, at du gerne vil søge efter en ny enhed. Så burde sensoren altså poppe op. Men vi har den her. Og så skal vi indtaste vores HomeKit kode, som står på bagsiden her. 70 97 83 85 OK Du skal ikke trykke OK igen, du skal være tålmodig og den kom der. Det kan godt tage lidt tid, inden at sensoren kommer ind, men det gik rimelig stærkt her. Vi lægger bare sensoren op i hjemmet her. OK forstået, og så har vi vores presence sensor her. Kan vi lige sætte den, så den ikke kan se mig. Og hvis vi lige går i avancerede indstillinger ind på sensoren, så kan I se, der er Room 0 og Label 1 and 2. Occupancy zone 1 og 2. Man bruger ikke zone 0, men man bruger zone 1 og 2. Det var de to zoner, jeg lavede før. Hvis vi lige går tilbage til Akara her, og så siger zone management, så siger vi, at vi gerne vil have lavet en ny zone. Så laver vi en ny zone her. Giver den en farve og save. Nu har vi tre zoner. Vi går tilbage til Homey her. Vi kan ikke se den tredje zone. Hvis vi går ind og ud af det her, så kan vi ikke se den tredje zone. Tricket er, at man lige går i appen, går i indstillinger, og så genstart lige HomeKit Controller-appen. Og hvis vi gør det, så burde vi nu kunne se her, skal vi lige have sensoren op og køre igen. Hvis vi lige går ind i indstillinger her, og så under avancerede indstillinger, så kan I nu se her, nu har vi altså en Label 3 Occupancy Zone nummer 3. Så man skal lige genstarte appen, eller genstarte lige din FP2-sensor, så kommer de nye zoner altså med ind. Men det er alt, hvad du behøver at gøre. Vi kan tage vores status-indikator og sige, at vi ønsker kun status vist på Occupancy Zone nummer 3. Lad os gemme den. Så går vi tilbage til Acaro her. Og zone 3, det er altså helt dernede, så lad mig prøve en gang at gå derned. Så kan vi se om der kommer occupancy på, eller presence. Og den kom der, presence detected, i den zone. Så det virker fuldstændig som det skal. Og jeg røg ud af zonen, så der er ikke mere Presence. Til gengæld så er der Presence nu på min, min skrivebordslampe. Så det er ret nemt at sætte op det her. Og som sagt, hvis ikke du kan finde din sensor ind i Homey, så tag lige strømmen. Og så lige så snart du sætter strøm til, så gå ind og søg efter den. Men lad os lige hoppe på computeren og se, hvad det er for nogle flows, jeg har lavet. De er meget, meget simple, men lad os se, hvad der er af muligheder. I kan se her mit layout. Jeg har min reol dernede, som I så. Jeg har mit livestream studio. Og lige i øjeblikket, der står jeg altså i den her zone, der hedder Review Desk. Og så har jeg computeren bag ved mig. Så hvis jeg bakker her, så kan I se her, at nu træder jeg ind i computeren. Området, og så slukker mit, øh, mit, review desk her. Og hvis jeg træder tilbage igen. Fuldstændig som I så i starten, men lad os lige hoppe på computeren og se de flows, jeg har lavet på Acaros FP2. Og som jeg sagde, den app, du skal bruge, det er altså HomeKit Controller, som Martin Færbæk har lavet. Tusind, tusind tak, Martin, for at lave den her app, så vi andre kan få glæde af det. Hvis vi lige går ind og kigger på min Homey og min Acaro-sensor, som jeg lavede zoner på, og vi lige tager indstillinger. Og som I kan se her, så har jeg min review desk som statusindikator. Jeg kunne vælge, at det skulle være computeren, trappen eller noget helt andet. Hvis vi ruller lidt længere ned. Så kan vi se her, Occupancy Zone 0, den bliver altså ikke brugt. Og så kommer Occupancy Zone 1, 2, 3, 4. Jeg har selv lavet navnene om til computertrappe og Review Desk osv. Navnene kommer ikke med over fra Acara-appen, så du skal altså selv rename dem her bagefter. Men her har vi alle vores zoner. Men lad os gå ind og kigge på det flow, jeg har lavet under Acara FP2-test. Det er sådan set ret simpelt. Uh, flow, jeg har lavet her. Zone computer became occupied. Så skal den indstille mood, og det er jo altså min sine lampe, som I så fra Philip Hue. Zone trappe became occupied. Så skal vi tænde uh, den her uh, plug, og zone reol became occupied. Skal tænde det her, osv. Så videre, osv. Så videre. Og så var der lige den her ekstra på det ene flow, hvor zone computer became free, hvis review desk is not occupied så skal den slukke. Men hvis jeg står over ved review-desken, så skal scenelampen altså ikke slukke, så der satte jeg lige en ekstra ind. Men lad os lige se, hvad vi har af flowmuligheder. muligheder Når, no. og så tager vi vores Acara FP2-sensor med alle mine zoner. Bevægelsesalarmen blev aktiveret. Den kender vi. Luminansen ændrer sig. Der er jo altså også luminansføler i den her. Vi kan vælge de her zoner, became free eller became occupied, som vi også så og så er der de to nederste her, hvor en bestemt zone bliver aktiv eller inaktiv. Lad os lige prøve at vælge den. Så siger vi zone, og så siger vi vores computer. Nej, vi siger vores review desk. Is i minutter eller sekunder. Vi siger 60 sekunder. Hvis zonen har været aktiv i 60 sekunder jamen så skal der ske et eller andet. Det kræver altså, at man så bliver inde i den her zone, i den her tidsrum, der står heroppe, så kan man få noget til at ske. Og samtidig, så kan man lave den omvendt. Hvis vi tager vores HomeKit controller og siger her zone, hvis zonen computer i 60 sekunder for eksempel, sådan der, hvis zonen computer har været inaktiv i 60 sekunder, så skal der ske noget. Så det er de flow der er inde i Acara sensoren under Homey. Ja, det var de muligheder, der er inde i Homey for at lave de her zoner og de her flows. Op til 30 zoner kan du rent faktisk lave med den her sensor. Det tror jeg nu aldrig, jeg kommer til at få brug for. Men fem zoner, som I så i dag, det er mere end rigeligt hernede på mit kontor. Ja, det var aftens video med Akaro FP2-sensoren, som altså takket være Martin Fabek. Tak for det, Martin. Nu kan vi få vores FP2-sensor ind i øh, vores Homey, og vi kan også få alle de her zoner med. Så har du sådan en her liggende i skuffen og aldrig fået den op og køre? Jamen øh, så kan du altså øh, gå i gang med det nu, fordi nu virker det altså umiddelbart ind i Homey. Der er lidt glitches her og der, men sådan er det jo med de her produkter. Kan I have det godt. Vi ses snart igen. Hygge. Hej hej.